nogle aber, det kender måske nogle aber, de får for eksempel Kim Hansen, de får en stor lyserød rumpe. Det er fordi, så viser hun Kim Hansen til handen og se, nu er jeg i brunst, nu vil jeg gerne parre, nu skal vi have nogle unger sig. Så er det bare ikke. Og hvis han ikke forstår det, så er det samt, at jeg har nogle ting rumpe op i hovedet, hvor man klapper lidt på nogen. Og gorillaerne her, der viser hunderne, man kan ikke sådan se det på rumpen, men de viser også handen. Og han kan også lugte, at nu er hun i brunst. Men når lille hun er i brunst, så hun faktisk ikke er så tit mere. Vi burde være det en gang om måneden, det er det. Det var sidste gang, hun var i brunst, der var det gået 2 år siden hun sidste var i brunst. Har hun fået unger? Ja, nej, det har hun ikke. Men når hun er i brunst, så burde det jo være Samson, hun gik hen til. Det burde være ham, der var hendes kæreste, eller hvad man skal kalde ham. Det burde være ham, som hun tager sig. Men hun er slet ikke interesseret i Samson, som hun sagde, så er han heller ikke interesseret i hende. Så hvem tror jeg, det er, hun prøver at vise, at nu er jeg i brunst? Ja, det er nemlig deres første dyrkast, som hedder Flemming, som hedder Flop, kalder vi ham. Det var bare det, hvorfor han var. Så prøver hun sådan, at hun går til hammeren og vise ham, til brunsten hen mod hammeren. Og det her, jeg er i brunst. Han vil selvfølgelig ikke have nogle unger, der er med. Og så vil det blive mærkelige unger. Ja, det når lille nogle gange er her tæt på vinduet, ikke? Og så kan de også, hvis de så sætter på fugt over for hende, og hun sidder derude, så vil hun gerne kommunikere med os. Hun vil gerne snakke med os. Men hvad gør hun for at snakke med os? Ved I det? Er der nogen af jer, der har siddet på hende? Nej. Men hun gør noget, som det her jeg også gør i gang. Sidder hun og kigger på jer, så gør hun noget med hovedet. Ja, det er det. Nej, hun gør. Ja, hun gør noget med det. Hun vender sig om. Nej. Ikke hvis hun vil snakke med os. Hvis hun vil prøve at snakke med os. Og få os til noget også, fordi hun vil vente på en reaktion fra os. Og det er hvad hun gør. Nej. Nej. Det ligner Samson, du sidder Jeg er sikker på, at nogen af jer har set det. Nu er der sådan her. Ikke så. Du gør sådan her. Hey! Man har ikke ret bange! Nej. Hey! Hvis vi rækker så rundt til hinanden, så rækker hun sig. Det var dumt, det du sagde lige før, eller jeg kan ikke lide dig, eller sådan noget. Sådan er det ikke med Nille. Hun vil bare gerne snakke med os. Og hun, jeg fik ikke fortalt, men hun kom så til Aalborg Zoo, hvor hun var i en del år, hun var cirka 20. Så kom hun til København Zoo. Og så i 1998, så kom hun herover til os. Men over i København Zoo, der fandt hun ud af, at hvis hun sad hen ved ruden og rakte tunge til især børnene, så stod børnene og kiggede på hende og syntes, hun var sjov og stod og grinede. Så havde hun den hen ved sig og snakkede med dem. Altså, jeg vil ikke snakke, som jeg snakker med jer. Men så sad de og snakkede sammen. Så har hun simpelthen fundet ud af, at hvis hun rakte tunge, så fik hun folks opmærksomhed. Så snakkede hun. Jeg får også tænkt mig, at hun er på en måde, et halvt menneske. Så jeg er også tit, når hun kender mig. Så når hun sidder herinde, og hun så ser mig, så rækker hun også sit tunge til mig. Og så sidder hun også sådan med, og rækker hånden ud, hvis hun kan se, at jeg har nogle æbler. Så sidder hun sammen lidt og ligger med, rækker hånden ud. Kan man godt smide æbler over den her? Jeg har været det. Jeg gør det flere gange. Jeg har sat mig lidt på hånden med siden af her. Så har hun ret. Det er kun én han i. Så hvis I ser det gang, så er det altså ikke, fordi hun siger, du er dum til jer. Så er det, fordi hun gerne vil snakke med jer. Ja, så nærmere vi godt tage ind over, ikke? Samson. Og så er det sådan. Jeg ved ikke rigtig, der er... Altså, jeg rækker nogle gange tunge til en stille folk, som hun siger, hun snakker sammen. Jeg ved også, at hun er på det, der siger, man ikke kan gøre det. Men altså, hun er fejlpræget, kalder man. Altså, hun har lært noget forkert. Hun er fejlpræget, og det er ja. Den er grønne, der går lavet, så den der. Jamen, det er Kid Oko, det er den største af ungerne. Ham, der er ret, det ligner Samson. Ja, men han er også ved at være rigtig stor. Han er de der... Nej, han er sådan, han ser helt op i huset. Okay, tak. Også fordi det har været. Ja, han er også en tak, han er oppe. Okay. Og det er lige godt, at han er også. Ja, Mimi og Stanley. Ja, tak. Kan vi gå på det, Jonathan? Ja, nu snakker vi om, at